Jeg er på sociale medier, nej, vil jeg stoppe. Man må ikke, nu stopper jeg med at skamme kvinder ud, der ikke har børn. Og mænd ud, der ikke har mange penge og status. Det er ikke bare en selv, fordi psykiatrien og de rettigheder, som du... Det gør, at du godt måtte få børn, men du skal høre på alt det, du ikke kan, før du overhovedet har sat børn i verden. Og med hensyn til mændene, der med deres penge og deres status, der får dem til at føle sig mindre attraktive og sådan noget. Hvis de ikke har haft muligheden, uanset om de har haft intelligensen eller ambitionerne eller hvad. Simpelthen med andre ord, må man sige det i Danmark, at dit liv er blevet crashet, så skal du ikke sidde og høre på, at du ikke er rigtig det ene og det andet. Et er, hvad du mener om klimaet, om vores fremtid og alt det her, ikke? Og at man nok ikke kan komme til at tjene ret mange penge og have børn, uden at gøre nogen ondt i dag. Altså helt ærligt, altså, jeg taler om dine egne børn, jeg taler kloden i det hele taget. Men lad være med at sidde og fortælle os, at vi er forkerte. Lad være med at fortælle os noget, I ikke ved om folk. Lad være med at skabe falske billeder i medierne af, hvordan vi ser ud, hvordan vi opfører os, hvordan vi er. Og lad være med at fortælle en. Jeg kan ikke blive ved med at sidde og høre på, at den og den ikke føler sig som det ene eller det andet. Vi har ikke haft muligheden. Jeg har lyttet til lærerne, at jeg selvfølgelig ikke skulle have børn, og det behøver jeg ikke trampe rundt i. Og I skal slet ikke begynde at skamme en ud, fordi I ved ikke noget om det. I skal ikke begynde at trampe i det her. Det er ikke til at bære. I bliver nødt til at mobilisere noget empati. I er ikke nødvendigvis bedre eller smukkere end mig. Undskyld. Det er intet andet end utåligt at høre på. Jeg håber og beder om noget til bare at tage en lille smule hensyn, når man udtaler sig. Det gælder også mænd til jobs og kropstyper og alt det her, med den her medicin og deres status. Jeg bliver nødt til, jeg opfordrer ikke til nogen som helst dumme ting eller noget, men ret vreden det rigtige sted hen. Vi skal ikke sidde og blive overbombarderet, om det er i offentlig transport, om det er på gaden, om det er igennem medierne, med at det, hvor synd det er for alle mennesker, og I ikke føler sig om det ene eller andet. Det er sådan, at vi er mange, der har det. Og du må ikke miste, jeg må ikke miste min confidence, og jeg må ikke bevare min confidence, selvom jeg skal sidde og høre på, at mænd mister lysten, fordi de ikke kan få lov til at være skaffedyr. Og stop, jeg har ikke bedt dig om at fortælle, hvad du synes om mig. Jeg har ikke bedt om noget som helst. Jeg føler mig alligevel holde øje med. Det er ikke vores ansvar, det er nogle andre, der har skabt den her udvikling. Lad være med at blive med at sove os, lad være med at blive ved med at fortælle en, at man ikke er, som jeg synes, vi skal være, og jeg selv føler, jeg er forkerte. Det kan godt være, det er nogle helt tilfældige algoritmer, der opsøger mig, men jeg behøver ikke vide det, fordi jeg er ked af det nok i forvejen. Så hvis man ikke vil mig noget, så hold dog op og lad mig være. Dine aggressioner, de manglende lyst, din alt muligt. Jamen, du er ikke det eneste menneske i verden, der har det sådan her. Sådan er der mange, der har det. Der er mange, der føler sig ufeminin. Du skal ikke fortælle mig, om jeg er feminin eller ej. Det har altid følt mig. Det er ikke mit eget ansvar, at jeg ikke har fået børn, ikke, og jeg skal heller ikke få at vide, at det er smukt, at jeg lader være med det, og det er ansvarligt, at jeg lader være med det. Det gør mig også ked af det. Jeg kan ikke gå rundt og bestemme, om andre mennesker vil tage ansvar for deres egen smerte, deres egen liv, deres egen traumer. Men jeg føler, at det går ud over mig, og jeg kan ikke længere holde ud og høre på det, og jeg bliver ved med at sige det. Det var utroligt, at der ikke er nogen, der tager det til sig. Hvad skal jeg bruge det her til? Hvorfor skal den confidence i regne med, at man bare bliver ved med at have? Hvorfor skal den konstant knække sig af folk, der vil fortælle, at man ikke er attraktiv, at de ikke føler sig som mænd og kvinder og alt muligt? Eller at de er mere kvinder, fordi de har børn og laver bedre mad, bortset fra, at jeg har været deprimeret i flere år, nu altid godt at kunne lave mad. Hvem i alverden, hvem skal jeg trygle og bede om ikke at have det her på nethinden mere? Og hvis jeg svarer igen, så er det ukvindeligt, og jeg er en eller anden wannabe-rapper, der er alt for gammel eller et eller andet, som siger jeg imod. Det må jeg heller ikke. I har fuldstændig berenset alting. Lad mig være for fanden. Jeres mening kan intet andet end at sove mig, for den gør ikke nogen forskel i verden, og det gør ikke mig klogere. Hvordan i alverden får man folk til at stoppe? Man er ensom nok, man er broken nok, man har fået nok kritik i hele sit liv. Jeg er nødt til at bare opfordre til, selvom det ikke er mig, der bestemmer, at folk de siger deres mening til de rigtige mennesker. Vi er nogen, der står for skud, og det er ikke fordi, at jeg er et nemt offer. Det er ikke fordi, jeg signalerer klud og slot eller noget. Jeg beder folk om selv at finde ud af det her nu. Det er intet andet end, det er umenneskeligt, og det er utåligt, og det er utåligt. Jeg kan ikke forstå, at man accepterer det. Lad være med at pive, og det er, at man ikke kan sige til folk, at de ikke må pive. Lad være med at lade det gå ud over de forkerte. Find ud af, hvad folk vil finde ud af, hvad man skal i den her verden. Jeg kan ikke hver gang, jeg overhovedet tænder for en medie, der går uden for en dør og skal høre på de her bemærkninger. Stop! En gang falder, når jeg er nødt til at sige det. Man må ændre folks liv. Jeg vil også gerne have ændret mit. Lad være med at lade... Jeg skal ikke høre på det her mere. Hvorfor bliver jeg opsøgt, som om at jeg skal sidde og være... overhøre samtaler mellem mænd, når jeg ikke har noget med dem at gøre. Hvis jeg er i friendzone, fordi jeg skulle være så ufeminin, så lad mig være. Jeg har ikke brug for at være en kammeratlig øre til det her. Men nu er det selv, jeg har fået nok kritik, jeg er ked af det nok i forvejen. Hvorfor skal jeg blive ved med at høre på det? De her dumme flis her. Jamen, jeg er ikke nogen mand, og jeg er heller ikke lesbisk, men jeg synes ikke, de kvinder er attraktive. Store kvinder med store barn, der render rundt og fniser, og så kalder sig mødre, og råber og skriger, og driller og sådan noget, driller andre mænd og sådan noget. Jeg føler mig ikke tiltrukket af dem, jeg er heller ikke en mand, og jeg har ikke lyst til at snakke med nogen af de mennesker, der behandler en sådan her. Jeg har ikke lyst til at have noget med det at gøre, og jeg kan ikke komme ud af situationen.
hvem i alverden skal man sige det til? Hvorfor behandler I folk så tåbeligt? Jeg har ikke bedt jer mig klog på mig. Hvis man ikke synes, jeg er attraktiv, så vil I godt holde jer rigtig langt væk på alle områder. Og jeg skal heller ikke stukke sig en eller anden gammel fuld politiker, der går ind i en eller anden sted og siger, at jeg kan skulle lige forbi og lade sig med dum grin. Det har ingen gang på jorden. Der er ingen, der passer på en. Ingen hører efter, hvad han siger. Og det har fortsat i overvis. Nogen må høre min tryllende bøn. Ydmygelsen er lang. Den har eksisteret længe nok. Jeg sidder ikke som ene kvinde skyldig i, at mænd er ulykkelige. Kvinder er selv ulykkelige. Jeg kan få børn, hvis jeg slet ikke høre jeres mening om. Sådan har det bare været, fordi blandt andet fik medicin. Jeg vil ikke høre folks mening om det. Og jeg vil også nødt til at sige, at jeg ikke tvunget min mand til at være sammen med mig mere. Og jeg har ikke tvunget ham til noget som helst. Jeg har ikke, han må godt gå sin vej og blive skilt, men jeg skal ikke igennem en skærsild, fordi vi har haft det svært nok. Nu skal jeg ikke leve med trusler og alt muligt næsten voldelig adfærd, både fra myndighed og fra ham, fordi han vil skildes. Jeg beder man om kærlighed og anerkendelse og forståelse og alt muligt andet nærhed. Til sidst beder man bare om at få fred. Og det må ikke engang lyde patetisk. Jeg beder om fred. Jeg beder simpelthen om fred nu. Hvis der ikke er andet, man kan kræve i den her verden, så er det selvfølgelig også vigtigt. Hvis man ikke kan kræve anerkendelse og kærlighed, så man får lov til at kræve fred. Og det vil jeg så godt bede om nu, og jeg skal ikke have en eller anden meditation fra en eller anden person. Fordi jeg kommer stadigvæk til at overtænke. Folk skal simpelthen, det bliver nødt til at blive praktiseret i folks adfærd. Fordi man henvender sig ikke til folk, man ikke er interesseret i. Jeg er ikke behandler, og jeg skal ikke lægge øre til hvad som helst. Jeg opfordrer folk til at finde ud af det, og jeg opfordrer folk til at fortælle, hvorfor det går ud over folk, der i forhold er ked af det. Jeg er træt af at blive kaldt svag, jeg er træt af at blive kaldt nem, og jeg er træt af at blive opdraget på. For jeg ved ikke mere end andre. Jeg beder om, at det forsvinder nu. Det er intet andet end utåligt. Og de her dumme grin her, jamen så, hvorfor ikke sammen med de kvinder? Hvorfor ikke lykkelige? Hvad skal jeg med det her? En gang for alle. Stop. Jeg trænger til at tale med nogle mennesker, der forklarer tingene. Jeg skal ikke bare sidde og glo på det her. Jeg kan ikke holde andre menneskers stemmer ud mere. Jeg kan ikke holde synet af andre mennesker ud mere. Og jeg kan ikke holde ud og høre på stemmerne uden for mit vindue nu. Sådan er det blevet. Og hvis I fniser derinde, I skal ikke fnise af mig. Fordi I virker tydeligvis ikke. Det er ikke lykkeligt, det her projekt her. Og man hjælper ikke folk. Og sin familie på nogen måde lurer med her. Det er jo tydeligvis en meget dysfunktionel familie, der på ingen måde. Så man ønsker man jo nærmest mere hævn over folk, man har gjort ondt, end hvis man bare sidder og lurer på dem. Det vil jo ikke være fair. Så er man virkelig ligeglad. Så det kunne jeg da heller ikke ud, at folk har set. Gud bedre der, tak.